til sine flyveledere. Han ville have, at det skulle være de bedste i Europa. Men samtidig så stillede han store krav til deres påklædning. Dresskoden. Hvid skjorte, sorte benklæder og officers blanke sorte sko. Sådan som flyveleder. Og det prøvede jeg at leve op til jo. Og jeg må sige, at flyveleder ser anderledes ud i dag. Nå, i dag kommer Dalbro ned i tårnet. Her kommer, der kommer ind i tårnet og ser en flyveleder i korte bukser. Hvad er det? Ja, herr inspektør, det er så varmt i dag. Jeg er fuldstændig helt vand. Hvem har skift til noget anstændigt? Jeg kan ikke sidde i kort bog. Jamen, jeg bor på Østerbro afsted. Så var det andet sted. I dag er det jo anderledes. Flyvelederen ligner alle andre unge. Dem har vi jo ikke nogen af i dag. Ellers er unge. Ja, ja, unge mennesker. Men vi har ikke nogen i... Vi har ikke nogen i t-shirts. Men cowboybukser har vi da. Og vi har heller ikke nogen over gummisko og så videre. Men sådan ser flyvelederen ud. T-shirt, cowboybukser og så videre. For Dalbro, nu er han desværre død, men da han så de der flyveledertyper, så rystede han som at tage sig til hjertet også. En dag kommer Dalbro gående på gangen herovre, og der kommer en flok nye elever. De kommer over fra flyvelederskolen. For de skal ligesom alle andre skolebørn op og se det virkelige liv. De skal op i flyvelæsen og se, hvordan man virkelig arbejder. Og så kommer de gående der. Og Dalbro kommer. Og de ser alle sammen sådan ud, som jeg lige har beskrevet. T-shirts og kommerbrugsen. Dalbro, han må støtte sig til virkelig. Men bagest i gruppen, der går der en vildmand i ultrakorte bukser, som man næsten ikke, de dækker ikke det, de skal dække. Næsten ikke. Og han har vildt skæg og vildt hår og shakepive. Så siger Dalbro til læreren, Frederiksen siger, ham den bageste der, og bare hen på vildmand. Han dumper da forhåbentlig. Nej, siger Frederiksen. Det er jo psykologen. Det er ham, vi har lånt ind på Københavns Universitet. Det er ham, der skal godkende de andre.